til God Aften Danmark. Jeg er jeres vært, Ekir. Og vi skal have besøg af blandt andet en supermodel, som næsten er ved at blive smidt ud af branchen. Og så skal vi have sådan en lille mærkelig pige, som altid går rundt i sin racerbil. Det er lidt underligt. Vi vil gerne starte med at sige god aften til racerbilkøreren, tror jeg. Ja, det. Goddag, og hvad er dit navn? Mit navn? Det er Henrik. Det var det. Hun hedder... Det må jeg ikke sige. Ja. Okay, fint. Hvorfor er det egentlig, du altid går rundt med sådan en der? Det er jo fordi... Nu skal I se noget snart. Hvis man rejser sig op her, så hvis man drejer til den her side, så går man automatisk til den her side. Ja, jeg kan godt se det. Og så, hvis man skal tilbage også, så skal man bare... Sådan der. Men hvorfor er det egentlig, du har sådan en der? Det er jo fordi, at en gang så jeg sådan en reklame for sådan noget Mario Kart. Det er jo fordi, så blev jeg ret interesseret i det. Og så kom jeg på den idé, at hvis man nu gik med en ret i hegnet altid, så kunne folk altid se, hvilken vej man drejede. Hvis nu man var blinde, altså. Hvis man er blinde, kan man også se det. Nej, det er det, der er smart. Så hvis man har sådan en ret her, så kan vi godt se det. Okay. Ja, jeg tror bare, vi siger tak til, det ved jeg ikke, og det må jeg ikke sige. Og så vil vi gerne have, at du går ud. Okay. Det var det vist lidt underligt. Men vi vil gerne sige god aften til supermodellen. Kop. Ja. Hej Kop. Hej. Du er en meget berømt supermodel. Ja. Som er ved at blive smidt ud af branchen. Hvordan føles det? Altså, jeg vil gerne lige sige, jeg synes ikke, jeg er ved at blive smidt ud af branchen. Der var bare en, der fortalte mig, at vampyrmor var inde. Og så var der nogen, der så mig. Og så kom dem fra Se og Hør. Ja, og de troede jo så, at jeg blev smidt ud af branchen, fordi jeg gik rundt med en plastikpose på hovedet. Det kan jeg så godt forstå. Men okay, ja, jeg tror også, jeg tak til dig. Så vil vi vise et par trin derudad. Ja, og det var så alt for i aften. Og husk det på. Jeg hedder faktisk Kip. Ja. Og jeg er svært Ekir. Hej! Hej, folkens! Jeg kan ikke ramme.